så alle sammen, og velkommen til den her video. I dag skal vi lave en... Hold nu. I dag skal vi lave en... I dag skal vi lave en vlog. Fordi lige nu er jeg på ruter sammen med min mor, min lille og min far, og så nogle af vores venner, som bor lige derinde. Ja, og der er vi heller ikke så meget fint, at jeg vender tilbage, når vi skal ned og spise. Nu skal vi så snart ned og spise. Lige fået affedet på her, godt. Mest affedet. Mest af sjovt. Nu skal vi ikke være så... Der. Herinde bor vores venner. Der. Lige der. Og... Look at that landskab. Der er sådan nogle store klamme med... Og den bor vi. Hej. Og der er min lille søster. Og nu lukker hun mig ud. Nå, ja. Skal I se solen, eller hvad? Look at that udsigt. Udover havet. Oh shit. Shit. Oh, nej, du må ikke lukke mig ud. Så du. Jeg er fortabt. Jeg er altid fortabt. Nå, ja. Tror lige, vi kan ned og spise. Ja, vi går ned og spiser. Gør vi ikke? Skal vi ikke ned og spise nu? Okay. Vi går ned og spiser. Lige nu, der går vi så på vej ned her. Det er så nede, når vi bor deroppe. Der bor vi. Før. Se, normalt der er der sådan noget by der. Det er en giraf. Det er Lolo og Bernie. Det der, det er Lolo, eller så er det Bernie. Det der, det er... Nej, jeg ved, det er en bjørn og en giraf, der er de der dyr, der er her på. Det skulle lige lave noget, men det er også det er Grækenland. Så, ja. England, de er sgu ret fede, tror jeg. Fanden. Hvor er mor og far? Hvor er far, han er der? Hvor er mor? Hvor er hun så der? Ja. Jeg vender tilbage, når vi er nede på restauranten. Hey. Vi er så ikke helt nede ved restauranten nu, men der er en restaurant her. Den spiser vi normalt på. Men nogle gange spiser vi også på den, vi skal ned på nu. Og det, den har jeg rigtig. Og den tror jeg, vi gør. Nogen tabte noget. Der var en, der tabte noget. En solhat. Solhatten. Ah, sygt hæs. Jeg tror ikke, der skal vi ske så meget lige nu. Jeg tror ikke, det er så spændende. Jeg vil være se det her lige nu, men det bliver det nok senere. Nej. Min mor og far, de står deroppe. Og der er et poolområde der mere. Men nu vender jeg tilbage, når vi er inde for restauranten. Den er lige der. Det store der. Jeg vender tilbage. Lige om lidt. Hey. Indtil videre, det er der en smøgse. Men jeg vender tilbage, når jeg lige har fået spist. Hey. Nu har vi lige spist, og nu skal vi lige også spille nogle computer. Ham der, min ven, han går lige der, men ham filmer jeg ikke, fordi det gider jeg ikke. Og det skal I respektere. Det skal man respektere. Er I med? Ja, godt så. Nu laver vi lige noget computer her. Her sidder der over ham den anden gang, men nu er vi færdige. Hej hej. Nu vender vi lige tilbage lige om Jakob. Prøv at se her. Nu vender vi lige tilbage, og så vender vi lige kameraet om. Simpelthen er han sjovt at spille det der. Prøv lige at se det. Du skal lige sætte hende så. Nej, hvorfor? Du skal lægge aldrig smask på hende. Jeg må aldrig smask på hende. Jeg skal først lige være. Ja, godt så. Læg aldrig smask på hende. Du skal tage den ud og lægge den ud. Nej, han kan ikke finde ud af at spille.
Vi vender det bare lige om lidt. Så, nu skal vi så gå ned til poolen. Jeg skal lige have noget badetøj på. Og så solcreme. Og så skal vi ned til den sindssyge store. Eller store vil jeg ikke kalde den, men poolen, der ligger rigtig der. I kan fælge lidt af den. Min mor ligger lige der. Jeg kan ikke se hende til dig. Nu ligger håndklæden i hovedet. Wow. Men det vil jeg sgu lige gøre. Og så vender jeg tilbage lige om lidt. Jeg kan simpelthen spejle det. Hej. Jeg vinker til spejlet, og spejlet vinker tilbage. Og nu vinker jeg til spejlet, eller telefonen. Og så vinker spejlet tilbage. Det er jo sindssygt. Men we ses. Weeks. Så. Vi vender til poolen nu. Jeg har lidt luksus. Jeg er faktisk... Oh, shit. Ja. Det er der bjørnen. Den politimand. Og nu skal jeg lige tælle en lille historie her. For nogle dage siden, da vi kom. Det er så en af gården og en forborgs eller sådan noget. Der var der sådan noget fodbold noget. Og så var der sådan en dyr. Så satte jeg mig ned på banen og prøvede vand. Så var der sådan en dyr, der hoppede op på min skulder. Sådan en, der siger det der, I kan høre der. Sådan en dyr, det satte sgu lige op på min skulder. Det var ikke specielt behageligt. Faktisk lidt klamt. Hvis jeg står og snakker, så er min far, jeg kigger ikke. Jeg er nødt til at kigge, hvor jeg går. Men så er vi lige med at bade, så vi ses. Hej. Hvad så? Status er lige nu, at jeg skal ned og spille fodbold. Og jeg tør ikke tage min telefon med, fordi så ved jeg ikke, om den bliver stjålen. Så den lader jeg blive heroppe, men jeg undskylder lige, for jeg ikke har opdateret. Det eneste, vi har lavet, det er at være ned i poolen, og så lige været over at spise. Og så... Hvad hedder det? Spille noget computer, PlayStation. Og lige nu skal jeg lige op og hente noget vand. Godt med noget væske. Og hvor du var, så ses vi derhjemme. Gør vi ikke det? Det gør vi nok. Hej. Velkommen tilbage. Min far er her. Lige nu skal vi ned se et eller andet show. Min lille søster skal synge sammen med en hun har mødt hernede. Skal vi ellers ned og spise? Skal vi se Randers FC? Så det tror jeg det. Vi går lige hernede. Hvor er det henne? Er det nede på Fino? Fino. Er det nede på Fino? Ja. Okay, der er lidt langt. Ved du hvad? Så vender jeg. Jeg er lige tilbage, når vi er nede på Fino. Velkommen tilbage. Lige nu sidder vi herinde. Lad os se den. Min liste, hun skal det op lige om lidt. Hvad skal hun op? Er hun ikke nummer 3? Malu, hun er der nummer 3, er hun ikke? Jeg tror, Malu, hun er nummer 3. Det er så min liste. Det er varmt. Hvad er det? Klokken den er snart 7, og klokken den er 38, eller, og det er 38 grader, så det er faktisk lidt fint. Så videre. Mor, min shorts ryger så langt op. Min shorts ryger mega langt op. Shit. Sådan. Det var bedre. Min shorts ryger hele op. I synes små, de her shorts. Nå, ja. Fuck. Høft en vinkel, man. Nej, Ingvar. Okay. Hvad er det, du går i klubben nummer 2? Med hvor mange mål? 20. Nu går min far. Jeg vender tilbage. Nå, det er min lillesøsters tur, tror jeg. Er I klar? Vi ses i et trylleri.
Vi ses, Ulrik.